Stealing your home. Didn't wanna give your heart away. See, you didn't wanna leave it all behind. Tear apart into eyes like bluebells, with trembling hearts. You leave your empty shell. Jeg skal holde til ham herovre. Hej. Det er mig fra før. Nej, venstre. Jeg gør det svært, jeg blander. Prøv at se her. Ej, bare lige op det. Jeg tror på det der ingenting. Ja, det var en skulder. Behersket bifald. Det var ikke så godt, var det heller ikke. Det eneste gode var, at jeg kunne først tro, I så ikke, hvad der skete, vel? Ja, det gjorde faktisk det. Jeg bruger slet ikke ærgerne. Jeg bruger buksebenene. Der har vi den. Det var 2 træk på en gang. Først forsvandt den, så skiftede den farve. Ja, sådan er det både, Michael. Jeg bruger selvfølgelig 2, og I kan prøve at lægge mærke til de danske festfarver. Til ære for dig. Ej, sandheden er, at man kan ikke få dem med andre farver. Det var den røde klud i venstre hånd, okay? Og så var der hånden lukket. Ved hvorfor hånden skal være lukket? Man må ikke se den, så det er enormt vigtigt. Det er fordi jeg skyder, jeg har sådan en hvor er det tavle lavet, hva'? Det er sådan nogle valgte, sådan, og så bliver børn, det er sådan nogle, der er i tøjdyr. Hvis jeg har et tøjdyr, og så kan jeg bare operere det, tage det ud til ham. Det smadrer sjovt. Prøv at trykke på den, det er sådan rigtig, også for en morfar, det er sjovt. Så bare tryk på midten. Prøv det at høre.